Hej, mit navn er Ditte. Jeg hedder Anna. Og vi har et projekt, som hedder Så gør der noget. Og vi har valgt underemnet unges indflydelse på lokalpolitik. Og vi går i 9. klasse. Vi har oplevet, at unge, inklusive selv, går rigtig meget og brokker sig omkring nogle ting, uden rigtig at gøre noget ved det. Og spørgsmålet er så, om de er klar over, at de kan gøre noget ved det, og de egentlig, altså de kan godt have indflydelse på lokalpolitik. Ja, og så har vi sådan set skrevet en sang, både musikken og teksten. Og det har vi gjort for at fange jeres opmærksomhed. Og for at vise, at I rent faktisk kan have indflydelse. Okay, begynder du på forspil samtidig med? 3, 4. For sent. Du klager over, der ingen jobs er mindre. Man vil gøre rent, hvorfor have en mening, hvis den
interviewet 2 drenge. Den ene han hedder Oliver Overgaard Jessen, og han er kredsformand for DSU, som er Socialdemokratisk Ungdom. Og den anden dreng, han hedder Mads Bakkens Johansen, og han er medlem af Ungebyrådet i Fredericia. Med de her 2 interviewer vil jeg rigtig gerne svare på, om det er organisationer som DSU eller Ungebyrådet eller lignende, at man skal henvende sig til, hvis man rigtig godt vil have indflydelse som ung i Fredericia. I form af, hvis du har en idé eller et forslag, som du gerne vil videre med. Hvad er DSU? Jamen DSU står for Danmarks Socialdemokratiske Ungdom, og det giver jo det sig selv, at det så er en samling af unge socialdemokrater. Og vi kører noget politik, og så har vi nogle møder en gang imellem. En gang hver 3. uge har vi møde, hvor vi får foredragsholdet ud. Næste gang, den 19. februar, der har vi en, der hedder Alexander Grant, som er næstformand på landsplan for DSU, som fortæller om, hvordan man bruger de sociale medier. Så det er meget sådan noget, vi går på vores tid på at hygge os sammen, og så selvfølgelig, når der er valgkamp, også her til Europavalgkampen, der skal vi også ud og gøre noget der. Hvilke muligheder giver det at være medlem af DSU? Jamen, det giver jo som sagt muligheder for at komme til de her kurser, vi holder, og så giver det mulighed for at ligesom hjælpe med at føre valgkamp. Og det er jo klart, at når man har hjulpet med at føre en valgkamp, så vil politikerne også gerne lytte til en. Og når man har hjulpet med at få dem valgt, så betyder ens mening også lidt mere for dem, fordi at de ikke kunne have gjort det uden os. Synes du, at I har direkte eller indirekte indflydelse på lokalpolitik? Jamen, det er tydeligt at se, at vi har direkte indflydelse, og det kan man se i flere sager. Og især nu, hvor vi har vores egen kandidat i byrådet, som stadigvæk er DSU-medlem, så har vi rigtig god direkte indflydelse. Og DSU har i øjeblikket 32 kandidater i byrådet i forskellige byer, hvilket er det højeste, vi nogensinde har haft. Så der er helt klart direkte indflydelse i DSU. Hvor stort er DSU? Jamen, det er Danmarks største ungdomsorganisation politisk set. Altså hvis man kigger på Venstres Ungdom og de andre ungdomspartier, så er DSU den største på landsplan. Og i Fredericia, der er vi cirka 46 medlemmer. Så der er en stat. Men vi går selvfølgelig efter at blive større. Hvad beskæftiger man sig med som medlem af DSU? Jamen som sagt, så er det meget med at komme til de her møder, og det er selvfølgelig frivilligt, om man kommer eller ej. Det er sjovt at komme, fordi det er rigtig sjovt. Og så går man ud og drikker en øl sammen bagefter. Og så kører vi valgkamp her til april-maj, der kommer der Europavalgkamp. Så det skal vi også ud og køre på vores egen kandidat, der hedder Lasse Kubang. Så det er meget valgkamp og møder, som det er ret sjovt faktisk. Som ung mener du så, at du har indflydelse på lokalpolitik? Ja, altså både som formand, men også som medlem, kan man jo se, at nu hvor man ikke selv kan stemme og kan gå ud og bruge sin direkte indflydelse, når man er over 18, så må man ligesom tale sig til det. For man kan ikke sige, at ellers vil jeg ikke stemme på dig. Så man må ligesom snakke med de her politikere og overbevise dem, og det kan man også sagtens, for de er rigtig fornuftige, mange af dem. I hvert fald Socialdemokraternes. Så man har direkte indflydelse, selvom man er under 18, hvis man opsøger det. Og det kan man gøre både i DSU, men det er vigtigt at sige, at de andre ungdomspartier er også rigtig dygtige, så dem kan man også gå ind til, hvis man hellere vil det. Hvis jeg vil have indflydelse, hvor skal jeg så gå hen, og hvem skal jeg snakke med? Jamen som sagt, du kan tage til DSU, og der kan du snakke med mig, eller vores næstformand, der hedder Anne-Katrine. Du kan også, man kan også gå til VU, som også er ret store i Fredericia, de er faktisk større end også i øjeblikket, hvilket er ret træls. Men der er det Christian Dyrhus, der er formand, som også er rigtig dygtig. Og så er der SFU, de har også en afdeling i Fredericia, som er SF's Ungdom. Og så er der LAU, som er Liberale Alliances Ungdom, de er lige ved at starte op nu, så det kunne også måske være spændende for nogen at komme med. Der er i hvert fald, der er det meget nemt at få indflydelse, når de ikke rigtig er startet op endnu. Hvordan tror du, at unge kan få deres idéer og forslag videre i livet? Det er jo klart, at det er nemmest, hvis man går til os eller de andre ungdomspartier. Også fordi, at når man er så ung, så er det meget, meget svært at få taletid i de store partier. Altså hvis jeg gik ind til Socialdemokraterne her i Fredericia, så ville det være meget svært at få taletid, end hvis jeg kom til DSU. Både fordi vi er mindre, men også fordi vi er alle sammen unge og under 30. Så det er helt klart, at man skal gå til ungdomspartierne, og man bliver nødt til at opsøge det selv. De kommer ikke altid ud til en.
Hvad er ungebyrådet? Ungebyrådet, det er sådan på en måde byrådet for de unge. Vi er blevet valgt ind 21 unge af byens unge, sjovt nok, hvor vi har haft nogle mærkesager i vores valgkamp. Min valgkamp, den er gået meget ud på musik, og hvordan musik har været for Fredericia, jeg gerne vil lave om på den og skabe en bedre kultur for os. Hvad laver man i ungebyrådet? Jamen lige for tiden, der er vi ved at skabe en ungdomsfest på benene, som der kommer til at være fra 13 til 17 år, mener jeg det er, som der kommer til at foregå på Ungdomshus. Så har vi haft en scene til Open by Night, som kulturudvalget har stået for, og så er vi i gang med at lave en kampagne med unge og ældre. Hvilken form for indflydelse har man i ungebyrådet? Vi får tit spørgsmål fra det voksne byråd, inden de laver noget om for eksempel med skolerne. Der har de været nede og spørge os, hvordan vi har haft det med det. Og sådan, så vi kunne komme med vores mening omkring det. Så vi har haft meget indflydelse på omkring skolen og det nye her, der er sket nu her. Er det kun medlemmer af ungebyrådet, der har indflydelse, eller kan man også formidle sine idéer og forslag gennem jer? Du kan sagtens kontakte ungebyrådet, det er ingen problem. Vi har en mail, jeg ved ikke, hvad det pludselig hedder. Jeg tror, vi kalder det brevkastmailen eller sådan noget i den stil. Og så har vi en unge borgmester og vores sekretær, som der holder styr på alt. Hvis man har en idé, kan man bare tage kontakt til dem. Er det jer, man skal komme til, hvis man gerne vil have sine idéer eller forslag videre ud i livet? Det kunne det sagtens være. Det vil være smart at formidle gennem os. Fordi vi kan komme ind til de voksne og sige, hey, der er en, der kommer her med en god idé. Og vi kan få det ud i medierne med at gøre sådan her, og det er simpelthen så nemt. Så det er bare at tage kontakt til os, hvis der er noget. Det vi har fået ud af at lave de her 2 interviews, det er blandt andet, at hvis du har en idé, forslag, eller du bare gerne vil have indflydelse på lokalpolitik, så er det en rigtig god idé at kontakte ungebyrådet eller melde dig ind i noget som DSU eller VU, som står for Venstres Ungdom. Vi har også fået svar på nogle af vores overordnede spørgsmål for vores problemformulering. Blandt andet om der overhovedet er nogen, der interesserer sig for de unges meninger, og om at unge i Fredericia kan have indflydelse. På lokalpolitik! Nå, lige meget.